sko, strømper og drikkedunk. Og selvfølgelig en taske til at have det hele i. 6 dele kun 699,95. Du sparer op til 550 til piger og til drenge. Intersport. Sport to the people. Lige nu rækker dine penge ekstra langt hos Kia. Spar 25.000 på en smart Seat Limited. Eller oplev vores mange andre super gode tilbud på Seat med 7 års garanti. Kig ind til Kia i dag. Vi har åbnet en discountbutik inden i Superbest. Og åbningsfesten fortsætter med 2 danske wienersnitzler eller steaks for kun 49,95. Der er guld tæmost til 24,95 per halve kilo. Og Flensted ovnklare kartofler til en tier. Og der er flydende Ariel for kun 19,95. De har valgt hele pakken for rytteriet. Du skal ud på en rejse. Vi kører den ind med penis. En rejse ind i dit sind. Åh, for helvede. Så er freden forbi. Du forstår jo ikke din hej, mor! Så blev de sgu sure. Du skulle søde. Du er sødere end mig. Og jeg er skidefuld. Rytteriets DVD. Den bliver de glad for. Det er bedre med penis. Hej, skat. Mor var lige forbi med nogle krus, jeg har lavet til formning. Jeg har malet livol på. Så glemmer jeg ikke jeres vitaminer, vel? Hej, hej. Og det var mor. Der findes nyheder, og der findes gode nyheder. Med Milda får din mad den gode smag, du kender, og den helt rigtige konsistens, men med mindre fedt. Det er da en god nyhed. Prøv ny Milda. Fuld af smag. Mindre fedt. We are yes man. Can you work on Sunday? Yes boss. Can you go shopping with me? Yes. Yes. What do you want? Love, money, power. How many yeses did you say? Let's repeat together. I am a yes man. In your life, all you do is say yes. But have you ever tried to say no? Sig nej til konformitet og vanetænkning. Oplev en bil, der skiller sig ud fra mængden. Den nye Citroën DS4. Se mere på citroen.dk. Citroën. Kreativ teknologi. Shop amok i Fakta. Her får du god kvalitet til discountpris. Og på søndag får du et kilo nye danske klare frisbær for kun 10 kroner. Se flere tilbud i ugens avis. Og husk, næsten alle Fakta-butikker holder åben nu på søndag. Fakta. Det er sund fornuft. Wie? Dat het viaggio. Oh, heerlijk. Zo lekker even weg geweest. Het was echt fantastisch. Davvero? Dove sei stata? Dove sei stata? A New York. Drevet af mennesker, der elsker at rejse. Expedia.dk. Superbrugsen fejrer fødselsdag med masser af jubilæumspriser for hele familien. Lige nu får du en liter Ribena til kun 15 kroner, og en kasse Carlsberg Pilsner eller Grøn Tuborg til kun 84,95. Og husk at deltage i vores spændende fødselsdagskonkurrencer og vinde store rejsepræmier. Hurra for en madbutik, lidt ud over det sædvanlige. Glansløst, udvasket, kedeligt hår, gør det intenst. Nutris introducerer Ultra Color, en cremet hårfarve, der nærer håret så dybt, at du tager prøve de mest intense farver. Levende rød eller varm kastanje. Prøv en intens farve med Nutris Ultra Color. Næret hår, Ultra Color. Pas godt på dig selv. Garnier.